Boys and girls, hankøn, hundkøn, intet køn og knap så køn, jeg har en banger til jer i dag. Jeg har læst et par ret crazy artikler, som basically... Er du okay? Kom du til at gå ind i bordet? Af mit hoved! Af mit... Du skal heller ikke gå ind i bordet, du! Prøv at komme ned til far, så kan du være med til at lave en investeringsvideo, okay? Uh-oh, here we go, here we go, here we go! Hvad så, du? Hvad så? Ja, det, kan du se dig selv? Det er dig? For han investerer for at give dig en bedre fremtid, er du godt klar over det? Ja. Nå, okay, super, det var du godt klar over. Nu skal du passe på derinde, okay? Nå, i dag der skal jeg mere eller mindre præsentere to cases for jer, okay? Mega spændende, synes jeg selv. Det ene, det er bear-casen. Det andet, det er bull-casen. Du har 100% ikke givet mig de rigtige dyr. Du har ikke givet mig de rigtige dyr til den her video. Det er du godt klar over, ikke også? Ja. Det er ikke en tyr og en... en got it. Okay. Okay, super. Første case, vi skal kigge på, det er Morgan Stanley. Hvis ikke man kender Morgan Stanley, så er det en kæmpe stor investeringsbank, finansinstitut, har rigtig meget vægt. Deres ord altså har noget vægt bag sig, selvom ingen ved, hvor helvede aktiemarkedet er på vej hen, så har de dog noget at sige. Alright? Det er i hvert fald nogle kloge mennesker, som ved mere end vi gør, selvom i sidste ende, så er der ingen, der ved noget som helst, hvor fanden det her marked skal hen. Jo, der er nogle få, der ved det, fordi technical analysis, bro. Der er lige nogle tekniske analysefolk, de mener, de ved noget som helst. Men det er ret sindssygt. Morgan Stanley, de er ude at sige, at S&P 500 stadigvæk har 23% at falde, hvis en recession rent faktisk rammer. Og her snakker vi selvfølgelig den amerikanske recession. Den amerikanske recession, som alle folk de snakker om, imens vi ser Molly her, they see me rolling. De siger, at vi har ikke priced den ordentligt ind, hvis der kommer en alvorlig recession. Det er jo lidt ligesom med orkaner, med tornadoer, whatever. Man ved, det er på vej ind over land fra havet af, og man er sådan lidt, hvad forbereder vi os på her? Og de mener altså, at vi har ikke forberedt os på en alvorlig recession i det amerikanske. Det her aktiemarked slet ikke priced ind endnu. Så hvis vi får en seriøs recession i Amerika, så kommer aktiemarkedet til at falde det dobbelte af, hvad det har faldet indtil videre. S&P 500 kommer til at miste 23% mere og slutter altså med at være 50% nede næsten, noget i den stil. Det ser Morgan Stanley altså ske, hvis recessionen kommer. The Federal Reserve, de siger jo fortsat, at de ser ikke nogen recession, og så alligevel, fordi så havde Jerome Powell et møde her den anden dag, hvor man faktisk giver lidt udtryk for, at det kan faktisk godt være, at vi skal have en recession, og det vil faktisk være bedre, end at vi lader inflationen gå fuldstændig out of control. Så vi har pest og kolera, hvor at den værste af dem er inflationen, så må du så selv vurdere, om det er pest eller kolera. Men inflationen skal stoppes, så det kan godt være, at der kommer en recession, som The Federal Reserve mere eller mindre selv har startet, på grund af, at de bliver nødt til at hæve renterne. Alright. Så det er altså deres vurdering, det er, at S&P 500 kommer til at falde 23% mere, før vi altså over det her, hvis recessionen den rammer. Alright. Så er der det komplet modsatte argument, og det er ret sindssygt, hvis du spørger mig. For det kan godt være, Morgan Stanley de har noget tung vægt inden for de her markeder, men det har JP Morgan i hvert fald også. Kæmpestore finansinstitut, bank i det amerikanske, faktisk også multinationalt, så vidt jeg husker. Og de har en lidt anden case, som de har præsenteret for os alle sammen. Og den case, som de har præsenteret, det er faktisk det modsatte. Hvad så er du? Vil du have kjole på? Og det skal være lige nu, eller hvad? Okay, jamen det kan vi godt. Jamen det er fint, jamen det er godt. Jamen du må gerne få kjole på. Du er simpelthen så fin, skat. Det må du gerne. Men det, som JP Morgan de har præsenteret for os, det er basically det modsatte. Så der, hvor vi er nu, i stedet for, at vi falder 23% mere, i S&P 500, så er det faktisk nærmere, at vi gainer, og ikke bare 23, nej, vi gainer, og hold nu fast, 27% herfra, og vi slutter end of year med faktisk, og hvis vi gainer 27% herfra, så slutter vi faktisk på all time highs. Og der er flere argumenter. En af argumenterne, det er, at klassisk set, så er der jo midterm elections i det amerikanske. Og det betyder, at der er sådan en midtvejsvalg for præsidenterne. Og det gør oftest, at der er rigtig meget volatilitet i markederne, og de faktisk også går lidt ned. Men så plejer de at gå voldsomt op
efter at man ligesom har fundet lidt mere sikkerhed i, hvem der skal blive præsident. Eller i hvert fald før, så kommer der noget sikkerhed i markederne efter. Så det vil sige, at i den anden halvdel af året, der kommer markedet til at gå rigtig meget op, på grund af mere sikkerhed i den politiske verden. Og Molly, er du okay? Og så mener de også, er ikke rigtigt, Molly? Så mener de også, at der bliver simpelthen nødt til at være køligere hoveder, som sejrer i Europa i forhold til Ukraine-konflikten. De ser simpelthen, at der kommer et eller andet diplomatisk løsning. Man bliver nødt til at snakke om det her med Ukraine-konflikten. Der kommer en diplomatisk løsning, der fører til en delvis våbenhvile eller et eller andet diplomatisk aftale, der gør, at inflationen kommer til at tage et godt hak ned, i hvert fald i fremtiden, fordi at krigen har også boostet inflationen. Så de ser, at der kommer en diplomatisk aftale inden længe, og derved falder inflationen. Og så ser de, at investorerne derude lige nu, de har aldrig nogensinde siddet, eller jo, det har de, men de har ikke siddet på så mange penge, som de gør lige nu, i flere årtier. I flere årtier har vi ikke siddet på så mange bunker cash, som vi gør lige nu. Og det er fordi, at alle... Ja, undskyld, ikke alle. Ikke alle, nej, vi er tæt på. Men mange... Mange sidder rigtig hæftigt på cash lige nu. Hvad er det, har du bare brudt, eller hvad sker der? Nå, men det er noget bold. Det er der selv, der har kastet noget bold ud. Det skal du spise. Nå, men det flyver vi lige ud af vinduet, så. Værsgo, neighbors. Så. Jamen, det er jo dig selv, der har spyttet det ud. Så må du spise det. Så de ser en diplomatisk løsning i Ukraine-konflikten. Inflationen falder. Den næste CPI-report viser mindre tal. Inflationen falder, samtidig med at den falder endnu mere på grund af krigen, den stopper. Og så ser de simpelthen, at markedet det bare rallyer for sindssygt efter de her midterm elections i det amerikanske. Og vi slutter... Du må ikke bide i ledninger. Og vi slutter simpelthen på all-time high ved årets udgang i december. Så hvad er det, jeg har prøvet at sige med den her meget kaotiske børnepasningsvideo? Det er, at markedet enten går op, eller også så går det ned. Det er ikke rigtigt, det er der, vi er. Jamen, det er der, vi er. Enten så går markedet op, eller også så går det ned. Det er ikke rigtigt. Der er faktisk også nogle sjældne tilfælde, det ikke rigtig gør noget. Hvad vil du spille? Du må gerne spille, hvis du vil. Det må du gerne. Det må du gerne. Jeg kan også lige give den gas her. Du må gerne spille, hvis du vil. Vi kan også lige slå den til... Sådan her, Molly. Det er lige noget for dig, ikke? Så kan du lige lave en outro-jingle til os. En historie, jeg dog vil sige her på Falderæbet, jeg lige vil fortælle, det er, at jeg har kigget på sommerhus i et godt stykke tid nu. Og da jeg startede med at kigge på sommerhus i omkring 2 millioner og mine, der lagde jeg faktisk et bud. Det gjorde jeg på 1,8 millioner. Og det jeg fik at vide, da jeg gjorde det... Det jeg fik at vide, da jeg... Pas på, du ikke falder. Det jeg fik at vide, da jeg lagde et bud på 1,8 millioner, det var, at det var selvfølgelig 200.000 fra. Og det kunne jeg godt glemme alt om. Det var sælgers markedet, og jeg skulle faktisk byde over de 2 millioner, hvis jeg ville være sikker på at få huset, for der kom helt sikkert en budrunde, hvor der var mange, der byd over, og det ene, og det andet, og det tredje. Det vil være en lille halvårs tid siden nu. Det sjove det er... at jeg overvejede at byde på et nyt sommerhus, som også koster 2 millioner nu. Og så sagde jeg den her gang, at jeg overvejede at byde 1,7 i stedet for 1,8 den her gang. Og der ringede ejendomsmægleren og sagde til mig, at det kunne vi 100% have en dialog om, og prisen var slet ikke fast, og det var også en pris, der var sat lidt mere efter en 3-4 måneder siden, hvor tiden var en anden. Fordi nu vidste sælger godt, at det brændte lidt under numsen af dem, og at de skulle se af med de her sommerhus, fordi at markedet er på vej i en lidt mere skidt retning med hensyn til priser. Så det er bare sjovt med sommerhusmarkedet, altså det kan man tage med, man vil, altså at man skal ikke lægge for meget i det, men vi er bare gået fra, at jeg blev 200.000 under, hvor det kommer aldrig til at ske, for man skulle give prisen eller mere. Og nu har jeg budt knap 300.000 under, og så siger de, at det kan vi helt sikkert godt tale om, det vil sælger meget gerne, vi vil rigtig gerne have det ud og se det. Det viser bare, at vi er på vej imod en lidt anden tid, men spørgsmålet er, hvor skidt en tid, og om boligmarkedet kommer til at tumle en lille smule igen. I don't know. Skriv jeres tanker ned i kommentarerne. Jeg håber ikke, at den her video har været for kaotisk. Vel, Molly. Men jeg er faktisk imponeret over, at jeg har lavet en. Jeg tror næsten, vi har optaget 10 minutter, Molly. Og det har altså været med dig på slæb. Er det et fængsel? Kan du ikke... Jamen, prøv at overveje. Der er jo en trap der, Molly. Det der, det repræsenterer, hvor meget aktiemarkedet har gået ned af det sidste halve år.
straight down. Ej, det passer ikke. Der har lige været en lille bear market rally, og så straight down igen. Anyways, tusind tak for at se den her video. Kæmpe fornøjelse. Hvad så, skat? Hvad skal vi? Det skal jeg. Ja, helt sikkert. Det giver mening. Okay.